Og se, det er ret morsomt og dejligt. Beefeaters, jeg bliver ikke spillet i 33 år. Vi lever alle sammen endnu. Hallo? Og det synes jeg kan høre her. Og lidt over. Morten Kjærmgaard, Reimert, værsgo, sådan. Trummerne lige så stille og roligt. Han fortalte mig, at han var lige ved at få vabler. Sidst 14 dage. Over til vågen. Max Nucci, yes. For bassen, ja, Keith Flemming Folkesson. Lad os gå. Someday, far away from here, de er faktisk meget gode, de gamle numrene. Jeg tænker på det. Og allerede dengang tænkte jeg i huller. Og det blev vi enige om. Huller i musikken. Nogle gange var det sådan i 60'erne, at det vi ikke spillede, det var faktisk det bedste. Det er ingen af jer netop tyndet. Ja, det er lidt senere. Tynd skriver jeg. Change my way of living there. Hey.
Dog. Der var nogen engang der i 60'erne, de blev skidesure. De troede, de skulle have popmusik, når de fik Beefeaters. Og det synes vi jo, de fik. Men så var der nogen, der blev sure. De sagde, at vi spillede jazz. Det kunne man ikke i 60'erne. Og jeg ved sgu ikke, men her er en, der hedder Serenade to a Cuckoo. En god idé. Jeg ved det. Thank you.